velkommen til den her vlog. Der er jo gået lidt tid siden, at jeg sidst har uploadet, så jeg tænker, at vi kan tage sådan en hurtig lille chit-chat, imens jeg gør mig klar her. Jeg tænker, at jeg vil tage jer med de næste par dage. Og som I måske har set, så har mine sidste videoer været sådan nogle månedlige recaps, som jeg synes har været sindssygt hyggelige at lave. Men jeg tror også, jeg har følt, at det har været lidt mere upersonligt og lidt mere hurtigt en masse små klip. Så jeg har bare savnet lidt at lige sådan tage det tilbage til the basics og bare lige tage jer med over lidt kortere tid, eller hvad man siger. Og så håber jeg også at kunne få lidt flere videoer op. Jeg har også købt et nyt kamera, som jeg håber kan give sådan lidt hjemmevideo hyggelig stemning. Jeg synes, det er så fedt, det her kamera. Det er på grund af Birta, at jeg har købt det. Hver gang jeg ser hende, så er jeg bare sådan her, det kamera er så fedt. Så nu måtte jeg simpelthen selv have fat i det. Men jeg glæder mig til at lave sådan lidt mere hverdags content, og bare lige have den der følelse af at slow down i forhold til content, fordi jeg føler, at alt går så hurtigt, og jeg har i hvert fald bare savnet, at det lige er lidt mere personligt, og det ikke kun er pæne Instagram-billeder, fordi det ved jeg godt er meget det, jeg sådan gør. Men jeg kan mærke, at jeg virkelig har savnet det her, så nu vil jeg tage jer med, og så håber jeg, at I synes, det bliver hyggeligt. Jeg har faktisk ikke sindssygt meget tid lige nu, fordi at jeg skal afsted til et møde, så jeg skal også lige have gjort mig klar lidt chipped. Jeg har bare lige haft sådan en slow morning, men så er det jo den typiske med, at man næsten har lidt for god tid, og så ender man med ikke at have så god tid. Mødet er med Sound Living, som I måske har set, at jeg har lavet et design-samarbejde med. Jeg har fået lov at sætte mit præg på et par høretelefoner, som er lanceret, så det er bare lige sådan et lille opfølgende møde, for lige at være sådan, yay, nu er det lanceret, og vi skal bare lige catch up. Min hud har det så stramt om vinteren. Den bliver simpelthen bare tør og træls. Og så er den bare meget sensitiv, så jeg kan ikke sådan bruge alle mulige produkter, føler jeg. Men hvis I har nogle tips til tør og sensitiv vinterhud, så må I meget gerne skrive det. Fordi hver vinter, så får jeg sådan en, nej, hvad sker der med min hud? Så har den det fint hele sommeren, og så siger det bare, så tør den helt ud. Men jeg tænker næsten bare lige, at jeg vil få lagt min makeup færdig. Jeg skal også lige have lavet en ordentlig slik med det her hår. Og så kan jeg bare lige vende tilbage, når jeg har fået gjort mig klar, så jeg ikke får alt for travlt. Så har jeg været til møde, og nu er jeg hoppet ind på mit kontor. Klokken er blevet 12, og jeg vil sidde og få fikset lidt forskelligt arbejde. Jeg skal lige have et overblik faktisk over, hvad det er, jeg skal have gjort. Så ja, nu er det faktisk bare tid til lidt arbejde. Jeg har lige været nede og hente noget frokost. Det trængte jeg virkelig til. Så vi har en tuna cado og en grøn juice. Jeg vil sidde og få arbejdet lidt videre. Jeg skal blandt andet lige have sendt et lille post til godkendelse. Og ellers er der rimelig godt styr på mail-indbakken. Så ja, rimelig stille og roligt på arbejdsfronten i dag, føler jeg. Så det er dejligt. Klokken er blevet 2:20, så nu vil jeg nyde det her og få arbejdet lidt videre. Jeg har lige fået en lille delivery fra The Garment. Jeg skal til et morgenmads-event hos dem i morgen, så det er tiltænkt noget, man kan have på til eventet. Og jeg tror, at jeg har ønsket lidt forskellige ting, så jeg ved faktisk ikke, hvad de er endt med at give mig. Jeg tror, der er 2 styles pakket meget flot ind her. Wow! Elsker The Garment. De laver seriøst så smukke ting. Look at this. Wow. Det er sådan en, man kan have på til jul også, føler jeg. Knapperne er også virkelig smukke. Wow. Okay. Og så har vi et par bukser. Ser sådan her ud. Håber, jeg kan passe dem. Men prøv lige at se detaljerne. Det ser så flot. Til gengæld ved jeg ikke, om det bliver sådan lidt for
råt at have på sammen, de her to ting. Det må jeg lige se. Jeg tror lige, jeg prøver de her bukser. Dem er jeg lidt spændt på. Lidt store måske, men så flotte jo. Så tror jeg måske, jeg skal have lagt dem lidt op. Det er seriøst aldrig nemt med bukser. Klokken er blevet 3, og jeg vil til at smutte fra kontoret. Og så mødes jeg med min kæreste her om lidt. Vi skal ud og have en lille kop varm kakao og lige have styr på de sidste julegaver. Jeg har haft lavet sådan en pakkekalender til ham her i december med 24 gaver, og en af dem var en varm kakao date. Så den får han altså lige indløst i dag. Så jeg vil få pakket sammen for i dag og komme ud og julehygge lidt. Spist aftensmad, og nu er min kæreste nede at træne. Jeg har fået taget et dejligt varmt bad. Jeg synes virkelig godt, at jeg kan mærke, at det er blevet mørke og kolde tider. Jeg føler virkelig lige, at jeg skal holde mig selv lidt mere i gang på en eller anden måde, og lige sådan sørge for at hygge mig lidt ekstra, fordi det er virkelig nogle lange og kolde måneder. Jeg skal lige have tørret mit hår, og så tænker jeg at læse i en lille bog, som jeg er begyndt på. This one. Den hedder Talking at Night. Jeg har læst 30 sider, så jeg kan ikke sige så meget endnu. Jeg er ikke den store læsehest, men jeg prøver lidt at implementere det, fordi at jeg er rigtig meget på min telefon. Og jeg føler virkelig bare, at jeg har brug for nogle små pauser, hvor at det ikke er min skærm, jeg kigger på. Så det er meget rart med sådan nogle små ting, der lige kan gøre, at man også kan lægge telefonen væk nogle gange. Så nu vil jeg lige få taget mit hår og lige hygge lidt op her i stuen, og så sætte mig ned og læse min bog. Klar til morning event. Jeg føler, jeg har sådan nogle sutsko på. Jeg er hjemme igen fra morgen-event. Virkelig hyggeligt og meget, meget flot. Nu vil jeg lave en kaffe og lige få arbejdet lidt herhjemmefra. Klokken er blevet 12:30 faktisk. Jeg føler, at den her dag, den flyver afsted. Og så har jeg en tid til sådan en hovedbunds-treatment klokken 2, så jeg kan lige nå lidt arbejde herhjemme inden det. Så nu tænker jeg, at det er tid til en kaffe og lidt work. Der kom lige en lille delivery. Meget cute. Lad os unboxe. Det er fra et bureau, som hedder Mørk. Mørk Fashion. Nej, lidt godter. Det er sådan nogle gode self-care ting, det her. Prøv at duft. Dufter fandme godt. Jeg vil hoppe afsted mod min lille treatment. Jeg vil hoppe på cyklen. Jeg tror lige, det tager 10 minutter. Og blive forkælet lidt i min hovedbund. Så er jeg hjemme igen. Klokken er blevet 4:30. Jeg har fået en dejlig treatment i mit hår, så det har fået en masse fugt og styrke, hvis man kan sige det. Det ved jeg ikke, om man kan sige. Det føler jeg virkelig, at mit vinterhår havde brug for. Nu har jeg lige ret det, fordi at jeg cyklede hjem, og det var blevet helt vildt at se på. Men det har bare fået virkelig god shine. Så fik jeg lige hentet nogle pakker. Og så tror jeg egentlig bare, at jeg skal have en stille og rolig aften. Min kæreste er taget på Tour de Glück, har jeg lyst til at kalde det, med hans kammerater. Så de skal rundt og have gløgg nogle forskellige steder. Så jeg ved ikke lige, hvornår han kommer hjem. Så jeg tror, at jeg selv skal finde på noget mad. Det kunne godt blive en lille volt her til aften, tænker jeg. Jeg opdager lige, mens jeg sidder og filmer det her, at jeg har fået noget ind ad døren. Jeg tror, min kæreste har taget imod det.
Det er fra Kaja Cosmetics, og den her var også med en lille gaveæske. Og prøv lige at se, hvor flotte de her blomster er. Det giver jo ingen mening. Den her, der sådan stikker ud af. Cute. Det er et lille, hvad hedder sådan noget? Tak for samarbejdet. Jeg har bestilt en pizza, som har taget skade under leveringen. Hvad der lige er sket, det ved jeg ikke. Så har jeg også bestilt en cola, fordi det trængte jeg bare lige til. Og så tror jeg faktisk bare, at jeg vil ligge og se noget Kardashians og putte med Louis. Så det er planen for i aften. Jeg føler mig virkelig træt. Jeg ved ikke lige, hvad det er. Jeg føler, jeg kunne sove. Men jeg vil prøve at se, om jeg kan spise den her pizza, selvom den er gået lidt i stykker. Godmorgen. I dag er det fredag. Jeg har faktisk en rimelig stille og rolig dag. Der skal ikke ske så meget. Jeg har bare nogle hyggelige aftaler med mine veninder. Så i dag bliver en meget hyggelig dag. Jeg har en aftale med Sofia her kl. 12. Vi er lige ved at finde ud af, hvor vi skal mødes. Og så efter det tænker jeg at få klaret lidt arbejde. Og så skal jeg mødes med Amalie og Louise senere. Så blev jeg klar til at komme afsted. Jeg hopper ind og mødes med Sofia. Vi ved ikke lige helt hvor, men inde i indre et sted. Jeg er lidt sent på den, så jeg vil komme afsted. Okay, man vil lige se. Hvad størrelse er de? Ej, 39. Du kan lige holde for her. Ej, se dem her. Flot. Det er faktisk en perfekt sådan julesko. Jeg skulle lige så sige julesko. Ja. Ja, I love them. Det gør det sgu. Det kan jeg godt. Ding ding. Ding dong. Så mig lige i gang på timen. Ikke? Jo, sig lige ja. Så det er jo vildt dejligt, at vi står her. Love it. Jeg vil faktisk bare lige hoppe ind og afslutte den her vlog. Jeg føler ikke, at jeg fik filmet så meget i går, fordi det var meget venindehygge, og jeg sprang sådan lidt fra aftale til aftale. Men virkelig dejlig dag, og nu er det lørdag. Jeg skal lige have fikset de sidste ting, inden at jeg tager hjem til jul. Jeg skal have pakket gaver ind, jeg skal have vasket tøj. Jeg vil gerne lige have givet lejligheden en lille tur. Så vil jeg også bare ønske jer en rigtig glædelig jul, og jeg sender en masse kærlighed og gode tanker til jer, hvor at julen er en svær tid. Det kan den jo være af rigtig mange forskellige årsager, men jeg føler bare, at jeg har brug for at sende jer et lille kram og nogle gode tanker, fordi at det ikke nødvendigvis er en helt vildt god og positiv tid for alle. Så jeg tror bare lige, at jeg vil lade jer vide, at I er ikke alene, og min DM er altid åben. Det ved jeg ikke, om I synes er mærkeligt, men man må i hvert fald altid skrive, hvis man har lyst, og der er noget, man har på hjerte. Og så glæder jeg mig bare sindssygt meget til 2026. Jeg håber, at det kan blive året, hvor at min YouTube-rejse bliver lidt mere stabil. Jeg vil bare virkelig gerne uploade lidt mere kontinuerligt og have lidt gang i den her kanal igen. Jeg synes, YouTube er et sindssygt dejligt community, og jeg nyder virkelig den forbindelse, man kan skabe til jer, der sidder og ser med. Jeg glæder mig til næste år, og jeg glæder mig til at connecte endnu mere med jer. Det var alt for den her vlog, og så vil jeg bare sige tusind tak, fordi I så med.